Hej så alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til endnu et afsnit Prison på Freakyville. Det er episode 22. Og i dag så har vi faktisk noget ret trist, som vi skal have lavet. Det kommer til at gå ud over vores penge herinde. Men allerførst så skal jeg lige vise jer det her. Og det er nu skal jeg lige sådan der. Og jeg skal lige op på 85. Boom. Så kan I se her. Der er Emils båd. Og der er Mikkels brød, og det er fordi, at jeg har allerede tømt hele min kiste. Dem har jeg været over at sælge. I kan se ude i siden, der har jeg 8.282.000. Så, ja, yeah, jeg har masser af penge. Det er ikke penge, jeg står og mangler. Jeg har fået solgt alt med brød, det er jo rigtig dejligt. Og endnu en gang, en kæmpe stor tak til Mersinger for at have givet 3. Øj, de har også solgt det. Nå, okay. Nå, men han havde i hvert fald givet os 3 dobbeltcheste fyldt med brød. Så der var, jeg tror der var nogen, der regnede ud, at det var 162 stacks. Det var ret sindssygt. Men ja, det var jo super dejligt. Og ja, en stor tak til Værsinger. Men alle de penge, jeg har nu, dem kommer jeg til at bruge i den her episode. Alle pengene. Og I tænker nok, hvad fanden skal jeg bruge så mange penge til? Og det kan jeg sige jer. Det her. Som I ved, så skal man helt ned på 40% i hver af dem her, for at man kan ranke op til næste bande level. Kig her. Der kan man se det lige der. Minimum 60% mindre damage, bande damage. Og jeg mangler 20 i den ene og 24 i den anden. Det vil sige, at jeg skal helt ned på 40% i begge to. Og jeg har regnet ud, i og med at det koster 150.000 per gang man ranker, eller per gang man man leveler den der bande damage tingling op, altså formindsker procenten. Så ja, det koster 150.000 per gang, og jeg mangler 44 gange har jeg regnet sammen. Så jeg har bare taget en simpel lommeregner, regnet ud, det kommer altså til at koste 6,5 millioner. Det er mange penge, så det skal vi altså have gjort. Og jeg ved ikke, jeg er sådan, stadigvæk lidt mæh, som, altså sådan, om jeg gider eller ej. Fordi jeg ved jo ikke, hvad man kan. Prøv at se her. Man kan jo ikke se. Man kan lige gå langt der. Man kan jo ikke se, hvad man kan i level 7 endnu. Man kan se, hvad man kan i det level, altså det level, man er i, men jeg kan ikke se, hvad jeg kan i level 7. Så jeg vil rigtig, rigtig gerne op i level 7. Det kunne være rigtig nice. Men det er altså også rigtig, rigtig dyrt. Men spørgsmålet er, om det er det værd. Om det er 6,5 millioner værd. Det skal jeg i hvert fald lige hurtigt have tænkt over inden den her episode om. Jeg regner med, at vi gør det i episoden, men jeg skal lige. Det er altså rigtig mange penge. Og jeg ved jo heller ikke, hvis friheden den kommer snart, og det koster penge måske at rank derop, eller jeg ved det ikke. Jeg har ingen idé. Nej, nu smider jeg leder ud. Det var dumt. Det var rigtig dumt. Der. I sidste episode fik vi jo bygget den her. Ikke den der. Heller ikke den her. Men den her. Og den virker rigtig, rigtig godt. Man får cirka for alle de her tre farme til sammen, der får man cirka 2,5 stack brød per høst. Så det er jo rigtig dejligt. Og vi har masser af brød, som I kan se her. Trierne, de må jo så også være op på rigtig mange penge nu. Nu hvor de har været over at sælge. Ja. Men ja, det går rigtig godt med økonomien, bortset fra at nu skal jeg til at bruge alle mine penge. Det bliver ikke dejligt. Det bliver slet ikke nice. Vi har altså også stadigvæk en masse poletter. Så ja, jeg lægger lige hurtigt mit armor herind. Fordi jeg gider ikke at løbe rundt med det. Det tør jeg ikke. Ikke udenfor. Ikke når der er 274 online. Tænk hvis jeg blev opdaget med det på. Er det egentlig ikke protection alle sammen? Protection. Jo. Holy moly. Nå, men jeg tager vel bare lige noget af det her i stedet for. Det kan jeg godt leve med. Det er helt fint, det er mit behov. Men jeg tror lige hurtigt, vi laver et lille cut. Og så ser vi lige i næste klip, om jeg har taget mig sammen nok til rent faktisk at købe det her bande damage noget helt ned til 40% begge to. For det kommer altså til at koste mig 6,5 millioner. Eller faktisk 6,6 millioner, men cirka 6,5.
Så det bliver rigtig mange penge. Så nu må jeg lige se, om jeg har fået taget mig sammen. Jeg synes lige, at vi kan starte med at tage mit kit OP og kit konge. Så det gør vi lige hurtigt. Og så løber vi lige hurtigt tilbage. Han så ikke, at jeg havde brød i hånden. Super duper. For det kom jeg vist lige til at have i et kort øjeblik. Så det var ikke så skide godt. Nu lagger alle. Nu bliver jeg teleporteret tilbage, gør jeg, ikke? Oh god. Jo. Ham der, han står på lur, eller hvad? Jeg ved ikke lige, hvad de laver. Halløj! Det var lige herinde, ikke også? Okay. Det er godt, serveren ikke lagger lige nu. Okay, vi lægger lige hurtigt det her ind. Er der overhovedet plads? Det tror jeg faktisk ikke, der er. Lad mig lige se. Så lige gør sådan der. Men det er jo mit kit OP og mit kit kongen. Så hvis vi nu lige hurtigt gør sådan her. Den der kan vi godt lige tage med. Det her det er jo alt sammen mit. Men brødet lægger jeg bare lige derind. Kyllingen. Og så brænder vi resten. Vi har alt for meget kylling. Det er ikke så skide godt. Og jeg gider egentlig ikke rigtig have flere diamonds op i min kiste. Så dem lægger vi også bare lige herind. Det tror jeg også er helt fint. Og diamond paletter. De ryger herop. Yes sir. Smukt. Power EV flame. Cool nok. Cool nok. Okay. Jeg tror vi skal til at tage os sammen. Drenge og piger. Vi skal til at gøre det. Bande level up. Er det nu vi skal gøre det? Det får vi at se i næste klip. Hvis I stadig synes det er lidt mærkeligt, at der er de her spillere bag ved mig og bag ved jer selv, når I spiller. Prøv at se der. De her spillere der flyver rundt. Så er det altså FreakyVille's anti-cheat plugin. Og de kan ikke rigtig finde ud af at gøre spillerne usynlige. Så det er egentlig ikke rigtig en fejl, at der er nogen der svæver rundt. Det er meningen, de har sat det til. Problemet er bare, at de kan ikke rigtig... Ja, jeg regner med, at de arbejder på det i hvert fald. Men grunden til, at de har gjort det, det er jo simpelthen fordi, at hvis folk de løber rundt, og de har de der hacks med, at de slår på den nærmeste spiller, altså force field. Jeg ved ikke, om I kender det, men hvis der kommer en spiller ind for en slå vinkel, så det der program, det der hack-program, det gør simpelthen, at den reagerer med, at hvis der kommer en ind i ens slåfelt, så bum, rammer den så hurtigt som et lyn. Og så bliver de altså bare slået ud af det der felt, som der er rundt om en. Altså ens rækkevidde for, hvad man kan slå. Så det er egentlig force field. Og så er der også, så er der selvfølgelig sådan noget som x-ray og sådan noget. Det regner jeg ikke med, at de har noget til. Det har Minecraft dog gjort sådan, som man ikke rigtig kan bruge. Men force field er i hvert fald et stort problem. Og det er der rigtig mange, der bruger. Eller rigtig mange, der hacker, de bruger det. Så det her med, at der er en spiller heroppe, det gør jo selvfølgelig, at hvis der er sådan en spiller deroppe, der nogle gange går væk og nogle gange ind i ens felt, så kan man meget hurtigt nemt se, at de bruger det der force field. Fordi at hvis man så løber hen og slår en, og der så er en spiller over en, så slår de jo efter den. Altså sådan, så løber de rundt og slår efter den op hurtigt og sådan noget. Og så kan man virkelig se, at de bruger force field. Så det er rigtig nemt med det her nye anti-cheat plugin. Så ja, der flyver mennesker rundt omkring ørerne på en, men hellere det end at der er folk der bruger cheat og så videre. Så det er jo helt fint at der er sådan nogen her. Men tiden er kommet. Jeg kan ikke blive ved med at trække det ud. Bande shop. Oh god. Er vi ready? Jeg kan starte med den her. Er vi klar? 3, 2, 1. Let's go. Åh, hvor er det dyrt. Det gør ondt at kigge på. Det gør så ondt at kigge på. Rip. Der, 40. God. Nej. Hvad laver jeg, mand? Vi gjorde det, drenge og piger. Vi har gjort det, bande. Bande level up. Boom. Det bande er nu i level 7, mand. Skal vi lige... Yes, sir. Ha. Nice. Det kan vi godt lide. Det kan vi rigtig, rigtig godt lide. Vi gør lige den her lidt mindre igen. Shit, vi har bare ingen penge nu. God. Skal vi lige prøve at se, hvad vi kan nu? Bande. Okay. 5 alliancer, 5 rivaler. Minimum 5 medlemmer. 5 ekstra. Købe flere alliancer. Købe flere rivaler.
Brug bandechatten, brug... Det kunne vi jo i forvejen. Og så hunker buff i 15 minutter. Seriøst? That's it? Nå, hvad skal vi for den næste? Åh. Køb hunker buff 2 gange. Okay, det kan vi godt. Aflevere 40 cigaretter til Bob Marley. Det er også snilt. Easy. Og så skal vi helt ned på minimum 75% mindre bandedamage. Shit. Og en fra banden skal dræbe minimum en vagt. Shit, den skal vi også lige. Og så skal vi bestikke en vagt med 300.000. Shit. Det tror jeg lige vi venter med. Nu skal vi lige hurtigt spare lidt penge sammen. Wow. Nå, de har ikke solgt det. De skulle bare flytte det. Okay, jamen de kunne da godt lige have fjernet de kister nedenunder så, synes jeg. Men nu brugte vi altså alle vores penge på det her. Huh. Hvorfor fik jeg ikke lov til at spise? Sådan. Så må vi lige få fjernet det her. Så ja. Så fik vi altså vores bande op i level. Så nu er den i level 7. Det er jo også dejligt. Det var rigtig dyrt. Det var en dyr fornøjelse. Må man da... Det må jeg da ærligt erkende. Og indrømme. Hvor der var det. Sådan der. Men det var altså... Det var nice. Vores band er nu level 7. Jeg tænker vi skal løbe over med nogle blaze rats. Har vi ikke nogen af dem? Dum dum dum. De må være... Ja. Det var 40, var det ikke? Bande. Der. Afløber 40 cigaretter til Bob Marley. Og hvad skulle vi ellers? Skal vi andet som vi lige hurtigt kan købe? Køb hunker buff. Bande shop. Øj, nej her. Ej, man kan jo ikke læse det, men der, der, der. Der. Gives til alle online bandemedlemmer, som er i samme blok som lederen. Virker i 15 minutter, men der man dør. Koster det 100.000? Holy shit. Okay. Det var en gang i hvert fald. Hvad er det? Vi skal lige hurtigt. Gør den der normalt igen. Oj. Halløj. Ja, vi løber lige hurtigt over til Bob Marley. Til Bobby. Yes, yes. Og vi har en vagt med os. Vi kunne måske nakke ham, og så kan vi også forklare den mission. Jeg har bare ikke noget armor. Det bliver lidt farligt. Uha. Men vi skal nok have vagt. Vi skal nok have vagtet en nak. Nej, vi skal nok have nakket en vagt i en af episoderne. Det skal jeg nok love. Det er bare lidt svært. Jeg har prøvet et par gange, og jeg bliver ved med at dø. Så vi må lige hurtigt finde en taktik, mig og træerne. Sådan der. Var det det? Bande. Ja, ja, ja. En for banden skal dræbe minimum en vagt, og bestik vagt med 300.000. Den kan vi også godt lige klare. Altså, der er ingen grund til at udskyde det. Vi kan lige så godt bare bruge alle pengene nu, hvor vi er i gang. Det er herover. Lige her. Giv 5.000, giv 75.000. Bande mangler 300.000. Kan vi tage den der? Det var en gang. Var det ikke? Jo jo. Bum. Og bum. Okay. Bande. Godt så. Nu har vi bestykket vagten med 300.000. Oj. Nej nej, nu løber vagten væk. Altså den rigtige vagt, som skal beskytte os. Rip. Jamen jeg har mad rullende. Hvad mangler vi? Hunker buff en gang mere. Og så det der med alliance damage og sådan noget. Det var vist op på 200.000 nu. Hov, nej, bande shop. Var det ikke det? Vi har den der. Så vi behøver faktisk ikke at spise. Den der har vi ikke engang købt. Købt, købt, købt. Den der, den er ikke købt. Og det her, det er også dyrt. Wow. Okay, vi kan lige tage den der. Og så... Hvad var det med, vi skulle have? Level 10. Okay, det er lidt... Der er lang vej nu. Jeg glæder mig til level 8. Så er det vel bare hunger buff igen, tror jeg. Nå, men bande... Hvad var det, vi manglede? Hvad var det? Vi mangler ikke andet. Det er bare hunger buffen. Og så det der med nakken vagt. Og så... Og så mindre bande og ally damage. Så vi mangler faktisk ikke noget andet end det. Det er jo godt at vide. Det er rigtig godt at vide. Vi kan lige prøve at regne på, hvor meget det kommer til at koste. Og købe
det der med rival og damage, bande damage, nej ikke rival, ally og bande damage, det kan vi lige prøve at regne lidt på. Men okay, nice, godt fløjen Peter Pan, nej. Men det prøver vi lige at regne ud, og så må vi lige se lige om lidt. Okay, så jeg tænker lidt, at hvis vi nu lige er lidt snedige med at løbe over til danske spil, så kan vi lige vinde en jackpot mere. Det er jo nemt. Vi skal bare lige nå derover uden nogen af faktisk ser os. Det magter jeg nemlig ikke. Der kommer en der. Magtbånder der. Der står en der. Han kommer løbende der. Okay. Hvor løber folk hen? Halløj, jeg skal lægge noget. Okay, han fulgte ikke med mig. Hvordan kunne han egentlig se mig, når jeg gemte mig bag en væg? Skulle da vildt random gætte det der. Hvad laver han? Nakker han mig? Nej, han gør ikke. Ham der, han er også good guy. Super duper. Så kan de måske lige hjælpe mig her. Kan de lige komme med ind? Super duper. De hjælper mig så. Det håber jeg da. Så nu må vi lige se, hvad vi får. Om vi er heldige, eller hvad vi er. Der var vi så ikke rigtig lige heldige, fordi partikler, de er nemlig... Oj. Oj. Sådan der. Super duper. Vi har... Wow. Ja, kom. Super. Jeg prøver lige at tage en masse. Vi skynder os. Der er fight herinde. Det er farligt. Nej, ingenting. Okay. Kan han... Der kommer to nu. Så er vi ready. Oj. Sådan der. Vi kan godt lige nå det. Kan vi ikke? Oh god, det kan vi ikke. Oj. Ja, jeg dropper. Jeg ved ikke, om han nåede at se det, men han er herinde nu. Ej, nej. Hallo. Han må lige jail ham der slog mig. Nej! What? Det var tæt på. Holy moly, hvis vi havde fået det igen, mand. Oj, rip. Dang it. Det kunne have været sindssygt, jo. Jeg havde været den heldigste dreng på jorden, jo. Holy moly. Prøv lige over, hvis jeg har fået den igen. Hej Mikkel. Hej Mikkel. Ja. Nu kommer vi efter ham. Ah. Ja, nice. Og jeg har en poletter, eller hvad står han med? Ja, han har poletter. Nå, men vi kan lige løbe med over, hvis vi lige er lidt heldige. Kan vi ikke lige droppe det der? Jo, okay. Det laggede bare slet ikke. Det var jo også nice. Nå, vi tager lige hurtigt mine poletter med. Der. Jeg kan lige tage fire med. Det er ikke fordi, de er så dyre. Kappa. Halløj. Nej, lad lige være. Hallo, lad lige være. Du har ikke engang noget svært, din klump. Godt, er der nogen vagt herinde? Oh god. Følger de med mig? Der er rigtig mange, der følger med mig. Og de vil alle sammen slå mig, ved de. Wow, det var ham der til gengæld. Ah, hvorfor bugger jeg? Rip. Nå, det er nok ikke så smart at bruge poletter på den her tid om dagen, hvor der er 280 online. Det kan vi vist godt blive enige om. Not good. Men Mikkel, han prøver sgu alligevel. Det er da også helt fint. Rip Mikkel. Wow. Kan I ro på? Jeg så, der var en, der havde diamond svært over. Skal vi lige prøve at løbe ind med én diamond bullet? Bare lige en. Nu mistede vi godt nok lige fire, men... Det var ikke så godt. Jeg havde lidt håbet på, at der var en vagt, der sådan ville løbe med. Men det var der desværre ikke. Nu prøver vi lige at løbe over med en. Jeg har jo ikke hunker buff mere. Vi prøver alligevel. Jeg har ikke nogen... Wow. Rolig nu. Hallo. Wow. Okay, det er en dårlig plan. Det er en rigtig dårlig plan. Hvad mindre vi lige hurtigt kan køre en pickaxe? Jeg tror, vi er lidt for sent på den nu. Jeg tror ikke, vi når det. Ej, der er nu værd. Nu når vi det i hvert fald ikke. Sådan der. Hvis vi lige kunne nakke ham der havde taget vores diamond bullet. Det tror jeg ikke, vi når. Jeg tror, han løber direkte tilbage til sin celle. Wow, okay. Rip mig. Rip. Hej Mikkel. Nope, han er væk. Han er long gone.
Åh, ham der. Det er ham. Hvad vil han, mand? Flyt dig. Jeg kan godt smutte med dig. Nå. Kylling. Der. Lækkert. Og så tager vi lige hurtigt noget armor. Let's go. Super duper. Jeg tror, at vi løber op med nogle poletter og sælger lidt brød i næste... Nej, ikke i næste episode. I næste klip. Fordi at der skulle det meget gerne være aften. Og så prøver vi at løbe over med det i aften. Så det er planen. Vi ses i aften. Ah. Så, drenge og piger. Vi skal over og bruge nogle poletter. Episoden den er også ved at være slut efter det her, tænker jeg. Og ja, jeg har faktisk... Øj, du er ikke der. En masse poletter på mig, som vi skal prøve lige at have forbrugt. Så jeg tænker, at vi tager... faktisk vil jeg gerne have de billige først, men det er måske lidt farligt, hvis der kom nogen lige pludselig. Nu prøver vi. Vi skal også lige skrue lidt op for lyden, kan jeg mærke. Den er ret lav. Er den ikke? Man kan vist ikke få jackpot i den her, er jeg ret sikker på. Det kan man se sådan der. Det vildeste, man kan få, det er 15.000. Okay, så må vi bare håbe på, at vi får mange af dem, fordi vi har virkelig brug for penge. Og nu glemte jeg lige at skrue op for lyden. Kom nu, 15.000. Ja tak, super. Vi skruer lige lidt op. Sådan der, og så bruger vi nogle flere. Lad os nu håbe, vi får jackpot i en af de her fire her. Vi har nemlig fire diamond poletter med. Oj, ja, 15.000 mere. Lækkert. Vi har jo kun 1 million nu, og vi skal helt op på 10 millioner igen. Der er lang vej, kan man godt sige. Og der er kun 29 online. Det betyder også, at klokken den er 11:30 om natten. Så, ja. Yeah. Ej, giv mig lige nogle penge. Jeg vil ikke have den der slimeball. Lækkert. Så er vi ved at være ved vejs ende. Okay, vi har allerede fået 100.000 faktisk. Ej, den gider jeg ikke have, den der. Okay, kom lige med noget 15.000. Kom så. Ej, vi får... Øj, vi fik 15.000. Lækkert. Så må vi lige se, hvad vi får i dem her. Åh, ikke der. Det er dem her. Okay, er vi ready? Jeg er ready. 3, 2, 1, go! Uha. Ja, I kan måske høre, at jeg er lidt træt. Det er ikke så godt. Ej. Det er en god start. Rigtig god start. Rigtig, rigtig god start. Kom nu. Jackpot, let's go. Easy. Ej, der var jo ingenting overhovedet. Jeg synes, jeg er rigtig, rigtig uheldig lige nu. Okay, okay. 19.500. Den kan vi godt tage. Men jeg vil altså gerne lige have... Enten den der 26.000, eller... Jamen altså, rip. Jeg tror ikke, jeg har flere. Jeg er ret sikker på, at jeg ikke har flere poletter. Udover de der delingspoletter. Men... Må ikke trierne, de også skal have noget. Hvis der ligger nogle diamond poletter dernede, så tager jeg dem. Så stjæler jeg deres poletter. Eller vores poletter. Men nu må jeg lige se, om der overhovedet er nogen. Det kan jo være, at de har taget dem. Der er slet ikke nogen diamond poletter. Jeg magter ikke flere af dem der. De er så kedelige. Får kun de der små mønter for det. Vi skal også lige have høstet. Har vi egentlig meget brød? Det må jeg lige hurtigt se på. Ja, vi har en del. Vi kan godt lige gå og sælge det, hvis der er åbent til black market. Nu skal vi gøre sådan der. Og stikker den der ind. Nu må vi lige se. Nu håber jeg, der er åbent. Vi kan jo være heldige. Kan jeg jo være heldig. Black market, please. Nej. Der er lukket. Der er simpelthen lukket. Så nåede vi ikke over med brødet. Det må vi gøre en anden dag så. Så må vi tjene lidt flere penge en anden dag. Sådan er det jo. Fordi klokken den er rigtig mange. Og jeg skal i skole i morgen. Det er mandag for mig i dag. Jeg regner også med, det er mandag for jer. Måske ikke når I ser videoen, men... Når jeg optager lige nu, så er det vel også mandag for jer, medmindre I bor i USA. Nej. Det er 8 timer bagud, medmindre I bor i... hvad er det så? I Rusland eller sådan noget. Tror jeg. Så er det nok tirsdag for jer lige nu. Whatever. Jeg vil gerne afslutte den her episode. Jeg håber, at I har nydt den. Jeg håber, at I... jeg vil give den et like, hvis I har det. Og så håber jeg, at I vil kigge med i min næste video. Ha' det godt, til vi ses igen. Hej hej.